Godmorgen og rigtig god 1. maj til alle sammen. Jeg vil gerne sige tak for, at jeg endnu en gang er blevet inviteret til at komme og være sammen med jer. Desværre var vi nødt til at udskyde vores ferie i år, fordi vores ældste barnebarn skulle konfirmeres den 23. april. Så den optagelse her er lavet den 21. april, inden konfirmationen og inden vi tog afsted på ferie. Jeg har tit indledt den 1. maj-tale med "Kom mig du søde Mille", men i år må jeg sige, det er ikke nogen mild tid. Og vi har gået og glædet os til at skulle på ferie i Italien, hvor det er varmere på den tid af året. Men i dag, da jeg var inde og kigge på vejrudsigten dernede, så står den på regn de første 3 dage, vi kommer. Til gengæld er der 10 grader mere, så det går nok alligevel. Og det plejer at blive godt vejr. Men da jeg ikke kunne komme og være med hos jer i dag, så har vi valgt at lave det her lille indslag, fordi jeg vil rigtig gerne sige tak for det år, der er gået. Det har været et godt år for mig politisk. Jeg synes, jeg har fået nogle ting igennem i regionen, og jeg har fået lyttet her for nogle af de ting, som jeg også står for. Det næste år bliver jo et spændende år. Det er et valgår, og jeg glæder mig rigtig meget til de kommende valg. Jeg har jo blevet opfordret til at stille op til både kommunalvalget og regionsrådsvalget denne gang, og har takket ja til det, og glæder mig rigtig meget til det. I forhold til regionsrådsvalget, så er det rigtig spændende med Heino Knudsen som vores kommende regionsrådsformand. Jeg tror, han har gode chancer for at blive valgt. Han er en dristig fyr, som har mange gode visioner, og jeg glæder mig rigtig meget til at være en del af hans hold. I forhold til kommunalvalget, så tror jeg, at det bliver spændende også at prøve det af. Som sygeplejerske, så kan jeg jo se, at der er en masse ting, som hvor overgangene mellem sundhedsvæsenet på sygehusene og ude i kommunerne har rigtig svære vilkår. Og det er noget af det, som jeg kunne tænke mig at sætte fokus på, når jeg bliver valgt til at sidde begge steder. Fordi jeg kan se, at det er nødvendigt med et større samarbejde imellem regioner og kommuner. Fordi borgerne er jo ligeglade, hvem det er, der betaler. De skal jo bare have, at tingene fungerer, når de bliver syge og har brug for hjælp. Så det ser jeg meget frem til. Men nu vil jeg ønske jer en fortsat god 1. maj. Jeg håber, jeg kan være med til næste år, men vi har en konfirmation igen, så jeg kan ikke rigtig love det. Men have nu en fortsat god dag. God 1. maj til alle sammen.